Hvordan kan det være, at du har valgt at komme til konferencen? Men dels fordi, at folkesundhedsområdet er meget nyt for mig, så jeg tænker, at komme her er en god måde at blive introduceret til området, og at den gruppe af kolleger, jeg har på det forskningscenter, jeg er på, også deltager. Så det er en god måde også at være afsted på som gruppe, men høre forskellige ting. Og er det noget, du sådan har set særligt frem til her ved konferencen? Det, som jeg ser frem til, det er det her med, at vi er en samling på tværs af de nordiske lande, som står med nogle af de samme problemstillinger omkring, hvordan håndterer vi social ulighed, og hvordan måler vi overhovedet på effekter af praktiske tiltag i kommuner. Og jeg tror stadigvæk ikke, at jeg har fundet svaret, men det er godt at høre, at alle også er udfordret og arbejder med at finde et svar. Og synes du ellers, du har fået noget ud af at være her? Altså dels så synes jeg, at det har været fantastisk at være i Aalborg og se, hvordan Aalborg rent faktisk har grebet det her an omkring strukturel forebyggelse i form af at lave en by, der inviterer til at være fysisk aktiv. Så det synes jeg har været positivt at opleve. Og hvad er sådan ellers med stemningen her? Jamen selve, altså det er jo en positiv gruppe at være i, og stadigvæk en gruppe, hvor man tror på, at det gør en forskel at gøre noget for folkesundheden. Så det, synes jeg, har været vældig motiverende.